Kommandørkaptajn Sølling, hvordan begyndte aktionen oppe ved Færøerne? Det begyndte på den måde, at vi havde hørt noget om, at der skulle ligge nogle travlere nord for Mykines. Og så tænkte vi, det muligvis var bedst at gå op og se, hvordan det hang sammen med det. Og det viste sig jo også om eftermiddagen, at der lå nogle stykker deroppe. Og dem koncentrerede vi os om en af dem. Og det viste sig faktisk, at han var et godt stykke inden for grænsen, hvor han ikke måtte ligge. Resultatet var, at vi satte fartøj i vandet og talte med skipperen, der var ombord hos mig. Han var pæn og flink og høflig. Og vi sagde til ham, at vi beklagede meget, men nu var det så uheldigt, at han havde været så langt indenfor, og nu måtte der ske noget. Om han ville følge med til politimesteren på Færøerne. Og det indvilligede han så i til sidst. Og vi sejlede så afsted mod Tórshavn med ham. Og da vi var kommet omtrent helt op i Tórshavn, så vendte han om og besluttede sig til, at han ville hellere til en anden havn, nemlig hjem til Skotland. Og så var det ikke andet at gøre end forfølge ham og prøve at stoppe ham. Og så var det egentlig, at historien først begyndte for alvor. Det, der skete, var så, at han nægtede at stoppe ved skydningen og ved fløjtesignaler og ved overtagelser på radio. Og til sidst så måtte man bruge det sidste middel, man har. Efter at have brugt løs ammunition, så måtte man altså skyde med skarpt. Dels i vandet foran for ham og agten for ham. Og til sidst, efter vi havde sagt til ham, at hvis han ikke stoppede, så måtte vi altså skyde ham i skroget. Og da han så ikke stoppede, så skød vi dels i hans radarantenne og dels i forskibet. Det bevirkede af synlædende, at han kom op for at stoppe, men han gjorde det faktisk ikke alligevel. Og derfor besluttede jeg, da det viste sig, at han hørte den type, som ikke ville stoppe med skarp beskydning, at ordne sagen på en helt anden måde. Hvorfor vi spurgte hjemme, om vi kunne få assistance fra den britiske fiskeriinspektionstjeneste, som kunne tale med ham og forklare de ganske uoverskuelige konsekvenser af det, han nu havde indladt sig på. Og det gik sådan, som man jo ved, at der kom 2 britiske skibe, som vi drøftede sagen med. Men skipperen var absolut meget, som englænderne siger, stubborn. Han var hverken til hugge eller stikke i, og han nægtede konsekvent at dreje næsen nordpå. Og der er altså en vis frihed på havene, som bevirker, at man ikke kan tvinge ham uden bruge voldelige midler, i hvert fald på vores side. Og der var vi altså ikke sindede, så kan man altså ikke tvinge ham nordpå. Så han sejlede stolt videre sydpå, og efter den ordre, jeg fik så, lavede vi os uden for Aberdeen, mens han sejlede ind sammen med et af de britiske skibe, mens der andet blev liggende ude og ventede på, hvad der skulle ske. Så ved man jo også, hvordan det endte, nemlig at nu er det overgået på det diplomatiske niveau, hvor hele dette meget indviklede spørgsmål skal løses. Og jeg vil gerne sige, at vi var alle sammen meget kede af, hvad der skete. For vi har et meget godt forhold til Færøerne, og vi har også et godt forhold til alle travlerne. Og vi har spist frokost med mange af skipperne, og der har aldrig været nogen vanskeligheder. De siger selvfølgelig altid, at de har aldrig været inde på grænsen, og det kan være mere eller mindre sandt. Og derfor var det meget kedeligt nu pludselig at gå så hårdt til værks. Jeg tror, at vi havde samme følelse, som en politibetjent må have, hvis han kommer til at tage sin egen bror på gaden. Han skal selvfølgelig pligtens bud. På den anden side, så er han ikke interesseret i det rigtigt. Men vi var altså nødt til at gøre vores pligt og tage fat i ham. Hvor mange skarpe skud blev der affyret? Der blev affyret 5 skarpe skud med kaliber. 2 12 cm og 3 40 mm. Og så en del 8 mm. Mod radarantenne, der brugte vi 8 mm, det var nok. Ted Wood, kaptajnen på Red Crusader, er blevet beskrevet som en meget temperamentsfuld mand. Havde de noget indtryk af det, da de talte med ham? Nej, da han kom ombord i mit skib, så sagde vi sør til hinanden, og det var yderst hyggeligt. Han blev sat ned. Han var meget nervøs at se på, men det var ikke så ordentligt, for han havde jo dårlig samvittighed, kunne jeg regne med. Så han fik en cigaret, og vi delte 2 øl, eller vi delte nogle flere øl, for vi var mange til mødet. Og det gik udmærket, og han synes at finde sig i sin skæbne, selvom han sagde, at han var meget ked af at skulle få retten i Tórshavn, for han troede ikke rigtig, at han havde nogen chance. Og det kunne vi jo godt give ham ret i. Han skal nu være sejlet ud igen. Vil han så blive opbragt? Hvad der nu sker, det er meget vanskeligt at svare på i det sagen jo, som man jo også ved, er gået op på et meget højt niveau, op mellem
Foreign Office og Udenrigsministeriet, hvor sagen som sådan nu skal behandles, og hvor de konsekvenser, som vi jo alle sammen forudså ville komme på, nu skal reddes fra hinanden.